biler ned igennem nu. Ja, de der store røde biler, de er på vej. Hvor er I henne? Ja, vi kan lige høre noget om vi kan ikke høre motoren. Vi kan ikke høre motoren. Er der heller ingen motor i din? Er der en motor i? Er der motor i din? Kan sige noget? Er der motor i? Kan han sige noget? Vi kan ikke høre, når der er motor i. Er der også motor i din? Oh, my God.